สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome to Land Travel Space นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเกาะสเตนค่ะเรามารอรับเสด็จพระราชินีกับพระราชาของเดนมาร์กนะคะตอนนี้อยู่เมืองเกาะสเตนค่ะนี่คนมารอรับเสด็จกันเยอะมากๆเลยวันนี้มาท่านเสด็จมา4 โมงมองแล้วทุกคนมองแล้วนี่ก็คือบรรยากาศนะคะคนมารอรับเสด็จกันเยอะมากๆค่ะ2 ข้างทางนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าอำเภอเมืองเกาะสเตนค่ะที่เมืองเกาะสเตนนะคะก็จะมีพระราชวังอยู่นะคะท่านเสด็จมาพักร้อนกันที่นี่นะคะก็ไปได้เราก็ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาติดขอบสนามนะคะไปดูพระราชินีใกล้ๆกันค่ะVi er jo forventet i vores landsdel, vi er forventet i industrien med kongeligt besøg, og vi er rigtig, rigtig glade for at se vores konge i dag. Ikke mindst fordi vi tager det som et signal om, at vi vil føre traditionen videre med den kongelige familie. Du følge et hårdt program de seneste uger, der trænger sikkert til det. Særligt for dem, deres majestæt kong Frederik, er der formentlig også masser af gode barndomsminder forbundet med sommerferie her på slottet og i byen. Noget jeg håber, at deres børn også vil opleve. Vi glæder os også over, at flere af den kongelige familie ønsker at bo på Sten Slot, og vi ser frem til, at hendes majestæt dronning Margrethe og hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, også kommer på sommerferie. Jeg håber, at deres majestæter med nemme modtagelse i dag med de mange mennesker, og jeg kan godt afsløre, der er dobbelt så mange som tidligere år. Det skal de tage som et beskæftigelsestilbud til borgere med handicap. Det hedder SAMU hos os. Deres træværksted er i gang med at lave en pæk, som deres majestæter får se. Jeg ved også, at allerede er fra Sønderskovskolen. Så igen, vi håber, at I må få et behageligt ophold på Sten Slot. Inden slipper dem ind, så vil jeg bede
store forsamling her, og sammen med mig og udbringe et livsfoldigt leve for majestæt. Kongeparret længe leve. Hurra! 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 Tak for den her meget, meget varme og positiv glæde velkomst, som min hustru, Dronning Mary og jeg har modtaget på vores første, hvad skal vi kalde det, besøg. Første gang vi er kørt ind af indkørslen til Gråsten Slot som kongepar. Det er noget særligt. Det år, trods af at vi mange gange før har kørt ind med indkørsel, og sammen med vores børn, mange børn, og glæder os over, at nu er sommeren her. Fordi det er det, som vi betragter alle sammen. Jeg selv, selvfølgelig med masser af barndomsminder, hukommelsen, og senere hen også en god periode i Sønderborg, dengang der var en koncert. Men sidenhen selvfølgelig tilbage til Gråsten, næsten sommer. Og de senere mange år siden, der har etableret en familie og været gift, og det er hvert år. Det er dejligt at se, at de udgående holder ekstremt meget at være her også. Lige om lidt, så kommer han herom. Der. Ham der. Hi, Vin, come here. Yeah, just see. Der skal selvfølgelig også lov at se. Song Pajaran! Song Pajaran! Hi Song Pajaran! I am from Hungary, Valeria. Đi chạy để chào and the bear? Yeah, can cut. Đi chạy. Sôi sủi nó. Con cầm đó lò cho con đến Evin, smiling.
Så gik fat. Ej, hvor er det vildt. Ja, super glad. Ja, jeg har taget video også. Ja, ชิดเลยนะคะได้จับมือด้วยใช่